Folk tumler rundt på Tinder og alt muligt andet. Det at møde et menneske, det er ekstremt dyrebart. Han fik konstateret en øjensygdom, da vi var børn. Højst sandsynligt, så bliver han blind. Tanken om, at jeg giver det en chance, og senere kommer til at fortryde, fordi jeg ikke vidste, hvad jeg gik ind til, kan få mig til at lade helt være med at prøve. Det, hun skal glæde sig over, det hun oplever nu, fordi hun er ved at blive forelsket. I en tid, hvor folk tumler rundt på Tinder og alt muligt andet, det at møde et menneske, som vokser på en på den måde, som hun bare bliver mere og mere glad for. Hun bliver glad for at gå på arbejde. Hun faktisk rigtig gerne se ham. Det er ekstremt dyrebart. Bliver totalt forelsket. Ja. Fuldstændig. Mega fedt. Og det skal hun jo gå med. Det er ikke så mange gange, man nødvendigvis møder det i sit liv. Det er jo ikke sådan, at bare fordi at man bliver kærester, at så skal man nødvendigvis blive gift og leve hele livet sammen. Nej, men man er også bange for at kaste sig ud i det med begge ben. Altså skal man sige, prøv at høre, dyrk det nu. Ja. Altså for fanden, mand. Det er jo mest, du kan det. Og det er sommer, ikke? Ja, det er, jeg kan godt lide budskab. Vi tror sgu lidt på kærligheden her, ja, ikke også? Ja, vi og det gør. Kan, nogle gange er den bøvlet, og nogle gange er den svær, men den er stærk, og måske skal hun bare kaste sig ud i det. Og den er ikke rationel. Men den er æderrømme dejlig.